Vi skal lave nogle body scrubs med en masse lækre ingredienser, som man kan fylde på sine små Grand Cru krukker og binde fine bånd på og sætte et lille skilt på. Man kan variere sine body scrubs ud i det uendelige, men jeg vil lave en med kokosolie og citron. Jeg vil lave en med grøn te og pebermynte og en med lavendel. Og først så starter man med at lave en grundscrub, som består af enten salt eller sukker og forskellige typer af olier. Og den første her, det er ganske normalt. Hvidt sukker, kokosolie og så lækkert citronskal og citronsaft. Først så laver jeg grundscrubben, som består af 3 dl sukker og så cirka 1 dl fedtstof. Og så skal der en lille smule citronsaft fra en halv citron, så vi får noget væske i og en dejlig duft. Hvis man føler, at scrubben er lidt for tør, så kan man putte lidt ekstra olie i eller ekstra citron i. Og nu er kokosolien blevet arbejdet ind i sukkeret og har fået den rigtige scrub-konsistens. Og så har jeg revet noget citronskal. Og så er ingredienserne mixet sammen, og dem stiller jeg til side, mens jeg laver de 2 andre scrubs. Og så til sidst fylder vi dem på krukkerne, som så skal pynte rigtig fint.